korridor. Hvad var det, der gjorde, at det netop var jer, der fik den fantastiske chance at komme ind og spille sammen med tæskeholdet? Jamen, jeg ved det ikke. Vi har jo lavet vi har lavet sådan en demo-CD, som egentlig mest florerede mellem venner og bekendte, og vi har sendt den ud til et par spillesteder. Pludselig så var den ind i hænderne på dem, og jeg ved faktisk ikke rigtig, hvordan. Vi fik dem aldrig spurgt. Jamen, hvad det, du sidder og fortæller mig, det er, at I ikke selv havde noget ønske om at blive berømt eller komme ud med det, I laver? Vi har aldrig nogensinde haft nogen ambitioner i den retning. Vi vil meget gerne, vi har altid gerne vil ud og spille og sådan ting der, men altså det helt vilde berømmelse har vi ikke haft ambitioner om. Jamen, hvad så nu? Der må jo være en enorm efterspørgsel. Har I noget at sende ud så, som folk kan købe? Jamen altså, man kan købe vores CD i pladeforretningerne. Der er 4,5 nummer på. Og kommer der ikke mere? Nå, det gør der. Til januar, forhåbentlig i januar, kommer der en hel CD. Jeg har jo hørt dig give et nummer her. Den der stemme, er det sundt? Hvor længe holder den? Ja, det er jo ikke til at sige. Altså, nu har det holdt i, 4-5 år, så det er muligt at lave sådan nogle lyde, uden at komme til at smadre sin stemme. Jeg ved ikke, om jeg er verdensmester. Har du fået undervisning i det? Det har jeg. Karoline har undervist mig. Tak til Karoline. Hvad med det? Karoline Let. Det er en pædagog. Det er en, der kan sådan noget. Ja. Men hvad er det, man skal lære for at holde til det? Man skal lære at varme op. Det er basis. Og så skal man selvfølgelig arbejde med, at de lyde, man laver, ikke smadrer stemmen fuldkommen, flosser den hele. Og så skal jeg også lige høre, at vi har fået sådan nogle pressemeddelelser ud, hvor der stod knækrock. Hvad er det? Kan du forklare mig det? Altså, vi er meget kede af det. Så det er sådan en anmelderting, ikke? Altså, anmelderne har presset sådan en kategori ned overhovedet, ligesom glamrock og britpop og sådan ting. Det kan knækpop. Det ligger vi i den skuffe der, og der ligger vi helt alene foreløbig. Jamen, jeg synes alligevel, at vi skal lytte til gruppen, der absolut ikke ville være berømt, men som nu alligevel har opnået næsten kultstatus. Skoven rider du alene på din hest. Bange, du vender dig om og ser tilbage. Er jeg alene med min hest? For Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Du er til heste, men ikke til drenge, nej. Men drengene, de vil have dig. Du siger nej, jeg er til heste. Du var til festen, sagde hej, men du blev bange og sagde nej. Men han blev ved, lammesteg, vil du være med til en farlig leg? Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Festen og langt ud i skoven flygter du helt alene på din hest. Og grødkvalt, du vender dig i ham og ser tilbage. Hurra, jeg er alene med min hest. For Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe,
Anne-Grethe, en hesteluder. Anne-Grethe, du er luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Anne-Grethe, du er en luder. Anne-Grethe, en hesteluder. Jeg beklager, at det ikke er større bifald, men De kunne vel have lagt noget effekt på ud fra... ja, det kunne de også. Det skal vi huske til en anden gang. Hvordan har du det nu? Er du som en karklud? Det er meget underligt at spille én sang på den der måde, fordi det er fedt at spille, og man giver sig selv. Det er en dejlig fornemmelse, men det er lidt antiklimaks. Sådan et nummer, så er det slut. Jo. Nå ja, det har jeg ikke Men det tænkt er på. dejligt at få lov at spille. Lige Du meget tager hvor nogle kilo i løbet af sådan en aften, ellers gør du Måske, ikke det? ja, jo, det gør jeg nok. Hvad har den her berømmelse gjort ved jer? Har den ændret jeres dagligdag? Jeg føler, at den har ændret mig meget personligt. Jeg er personligt blevet voldsomt krukket, ikke? Og højrøret, så... Mange af mine venner er selvfølgelig stået af på den bekostning. Det passer ikke. Jo, det gør det. Jeg møder også folk på gaden, der kommer gående til mig med deres pas eller dåbsattester, vil have autografer på og sådan ting der. Men det er i orden for mig. Altså, jeg har altid godt kunnet lide at have med mennesker at gøre. Du skal nok også, og det skal de andre nok også, skrive mange autografer i morgen aften. Jeg skal lige til allersidst her vide helt præcis, hvor er det, man kan opleve jer? Magasinet i Nakskov. I Nakskov. Tusind tak, fordi I kom. Tak. Således opmuntret kan vi nok lige overkomme vejrudsigten. I dag spredte byer og temperaturer op til 15 graders varme, op til hård vind fra forskellige retninger. Masser af regn i aften og i nat. Pas på de glat veje. Temperaturen bliver omkring 10 graders varme. Vind fra overvejende vestlig retning, fra hård vind til stiv kuling. I morgen flere byer og temperaturer fra 12 til 13 graders varme. Vind fra vest og nordvest, det bliver en hård vind. Søndag skulle regnvejret tage en smule af, og vi får op til 12 graders varme. Vind fra nordvest, den bliver jævn til frisk. Og inden vi slutter, så lader vi os endnu en gang ryste af en sidste portion Rivjerns poesi tilsat rockgitar. Vi ses igen kl. 22.15 på gensyn, og værsgo til Magtens Korridorer. Det er flere dage siden jeg skulle have vasket mit hår og mit hoved til mit skide i mine manierne så. På mine sokker er der såler af det pureste lort, for de tænker under måler. Hvad kan, når jeg gjorde det? Det hjerter er for mig, det hjerter er til grin. Det er verden, der er spejlet. Folk er nogle svin, yeah! Det hjerter er for mig, yeah! Det hjerter er til grin. Det er verden, der er spejlet. Folk er nogle svin. Se nu, han skår sig hans trøje. Han ligner jo en arbejdsløs. Det er satan derfor. En syger usølsøle knøs. Men sagen er denne dag er jo bare en brudder. Og det kan ikke bare slås her. I tomme ord, som bare er ved for dig. Det hjerter er for mig. Det hjerter er til grin. Det er verden, der er spejlet. Folk er nogle svin.